kære landsmøde. Hvor er det en stor ære at få lov til at stå her. Allermest fordi jeg får lov til at stå her og repræsentere alle de fantastiske unge radikale ildsjæle, som er radikal ungdom. For 5 uger siden blev jeg valgt som landsformand i Radikal Ungdom. Siden da har vi, ligesom de fleste andre, brugt alle kræfter på at blive klar til folketingsvalgkampen. Det gør vi, fordi der er meget på spil, fordi det betyder noget, og fordi vi ikke vil finde os i, at ungdommens stemme bliver overhørt. For mens der blandt politikere snakkes om Arne-pension og tørklædeforbud, og mens den demokratiske samtale igen og igen reduceres til clickbait-overskrifter, sort-hvide udmeldinger på sociale medier, opbildning til os og dem tankegang og ekokammer på Facebook, så er der alt for lidt fokus på, at blandt børn og unge, de generationer, som er fremtiden for vores samfund, er der skræmmende høj mistrivsel. Hver tredje unge kvinde og hver femte unge mand har dårligt mentalt helbred. Og samtidig er psykiatrien kritisk presset. Det er uholdbart. Heldigvis er der folk, der vil ændre på det. Og rundt omkring i regionerne bliver der kæmpet for flere penge til psykiatrien. Det er vigtigt. Men det er også vigtigt, at vi begynder at kigge på de dybere liggende årsager bag mistrivslen. At vi kigger på, hvad vi kan gøre for at forebygge det. Vi kan ikke blive ved med at snakke om psykiatrien som løsningen på trivselskrisen. Psykiatrien er vanvittigt vigtig, men det er den, vi trækker på, når det er gået helt galt. Det er brandbilen, vi tilkalder, når hele huset brænder. Allerhelst burde vi jo skabe et samfund, hvor så få børn og unge som muligt nogensinde får brug for psykiatrien. I stedet for at vente til vi må tilkalde brandvæsenet, bør vi opbygge et fundament og et hus, der er så brandsikkert som overhovedet muligt. Det kræver, at vi tør gå helt ind til roden og tage nogle af de store kampe, som kan forbedre trivslen. Vi skal kigge på uddannelse, hvor et helt system opbygget om karakterer og præstation presser unge som aldrig før. Vi skal kigge på klima, hvor vores generation ser ind i en usikker fremtid for os selv og vores fremtidige børn, og hvor frustration og klimaangst påvirker os. Og vi skal kigge på økonomi, hvor unge er enormt presset og bekymret i øjeblikket, og hvor hver tiende har droppet et måltid i løbet af dagen for at spare. Vi er træt af, at dem, der sidder på magten, bruger deres tid på at konkurrere om at virke mest stramme, mest folkelige eller mest slagkraftige, i stedet for at levere langsigtede løsninger, som kan forbedre vores samfund. Vi er træt af, at der tales om unge i stedet for med unge, når det handler om at løse netop ungdommens problemer. Derfor går Radikal Ungdom til folketingsvalget med budskabet: ikke flere lappeløsninger, nu er det ungdommens tur. Vi kræver klimahandling, vi kræver trivselshandling, og vi kræver at blive hørt. Det er denne kamp for langsigtede, brede løsninger på trivselskrisen, som Radikal Ungdom vil kæmpe til det kommende valg. Kampen for retten til at være en generation, som ikke står værre end vores forældre eller bedsteforældres. Og det er jo ikke tilfældigt, at det er her, vi vælger at kæmpe den kamp. At det er sammen med jer, vi vælger at kæmpe den kamp. At det er som radikale, at vi vælger at kæmpe den. For hvis ikke det er os som radikale, der kan levere den forandring, der skal til, hvem kan så? Vi bygger jo netop som radikale, som socialliberale, på viljen til at skabe de store samfundsforandringer, for at give flest mulige mennesker retten og muligheden for at leve det liv, de ønsker. Så selvfølgelig er det os, der skal gå forrest, for at min og fremtidige generationer kan vokse op uden mistrivsel. Hvis ikke os, hvem så? Noget andet, der for mig kendetegner det at være radikal, det er viljen til at genoverveje traditioner. Forholde sig kritisk til det, vi plejer at gøre. Være villige til at skabe forandringer, der forbedrer vores fællesskab. Det skal vi også være villige til, når det gælder internt hos os selv. Vi skal være villige til at kigge på det, der kan stå i vejen for trivslen i vores eget fællesskab, og handle for at ændre det.
Derfor skal vi i morgen diskutere det vedtægtsændringsforslag, som en række unge medlemmer har stillet, som omhandler at indføre en eksklusionsparagraf. Fordi vores fællesskab er ikke perfekt. Fordi der også i Radikale Venstre, ligesom i resten af samfundet, kan ske ubehagelige og til tider forfærdelige ting. Og det skal vi kunne tage debatten om, også når det er svært. Ellers så forandrer og forbedrer vi os ikke. Derfor skal vi i morgen diskutere en eksklusionsparagraf. Om eksklusion på baggrund af handlinger, aldrig holdninger. Fordi vi naturligvis fortsat skal være et parti, hvor forskellige meninger kan mødes og brydes, men også et parti, hvor alle trygt kan møde op. Radikal Ungdom og Radikale Venstre er del af et fælles projekt, en fælles kamp. Og vi står lige nu over for et sindssygt afgørende folketingsvalg. Hvem og hvad får lov til at definere retningen for dansk politik de næste år? Bliver det idéer om splittelse eller samling? Fremmedhad eller mangfoldighed? Kortsigtet populisme eller langsigtet ansvar? I Radikal Ungdom er vi klar til at give den gas. På gader og stræder, online eller fysisk, for at ungdommen har en stemme, som kæmper for at løse vores generations største kriser fra bunden. Vi vil skabe ungradikal kampgejst, ligesom vi gjorde sidste efterår, da vi til skolevalget blev andet størst og sikrede det bedste radikale resultat nogensinde. Vi vil have klimahandling, vi vil have trivselshandling, og vi glæder os til at kæmpe side om side med jer og sige ikke flere lappeløsninger. Nu er det ungdommens tur. Tak.